Ronja fået? Har du fået købt en? Smager det godt, Ronja? Er det dejligt? Er det dejligt at købe en? Ja, det smager godt. Crunch, crunch. Smager det dejligt? Det er godt. Ja. Dette er haven 2010, den 30. oktober. Og her har vi så fuglen om lidt på afstand, ganske vist. Ude og inspicere botanikken. Jo. Der er ikke meget sommer tilbage. Og nu står hun og går hun der ved siden af et juletræ. Du er i tv. Er I tv? Ja. Det er du. Det er direkte udsendelse. Zoomer vi lige over på vinstokken. Meget, meget flotte. Det kunne jeg jo lige skulle prøve at tage et enkelt bær. Ja, surt. Tak for det.